Og den kunne jeg da godt tænke mig at se op i krydset, den der. Vi går altså, og det ligger godt! 2-0! Skidt med det ikke være krydset, den krydser stregen derinde, og 2-0 med sanden til FC København, der er total opløsning hos Panathinaikos nu. Prøv at se Jesper Grønkær sammen med Gilberto. Der løber han ind foran, og der kommer sparket. Og den rammer der ikke nogen rigtig på vejen, gør den? Nej, jeg tror bare, det fixerer ham. Jeg tror målmanden, ja. Han scorede for en uge siden. Det var mod Viby i pokalen. Jeg har en fornemmelse af, den her tæller lidt mere i Vigårds bevidsthed her.